Det er jo sådan, at der stadig er en del gamle Excel-installationer derude, som ikke har konverteret til Navision eller til 5 eller til et andet produkt endnu. Og årsagen er jo helt klart, at det er et produkt, der har været markedet i mange år. Den første Excel kom frem i 1991. Jeg blev selv autoriseret på det tidspunkt. Version 3 kom lige efter årtusindskiftet, og det er den, der typisk er udbredt i dag. Og der kan man altså kun sige, at der er puttet mange penge i en tilretning, jamen, så skal den kunne tjene sig hjem. Nu stoppede Microsoft med at sælge den i 2009, og det er måske tid at konvertere, men indtil at være klar, fordi det er en større omlægning, så kan man jo også se, at man kan få nogle af de funktioner ind i produktet, som egentlig er kommet til efter. For eksempel kaldt URL'er, altså internettet. Det er sådan, at i det her billede, som jeg har her, det er en kraftig modifikation af SMA-modulet i det gamle Excel. Ja, der kan man se, at der er en knap, der hedder Google Maps, og det er jo ikke noget, der fandtes i den oprindelige SMA-modul. Trykker på knappen, så laver den et kald til internettet, og der kan man så se, at okay, kan den ikke finde ud af, men den kan godt finde frem til adressen i hvert fald. Og hvis der nu ikke har været EUO i det, så har den været mere præcis. Jeg vil prøve at vise jer lidt om den kode, der er lagt ind i sådan et knap, for at man kan lave de her funktioner, som Excel ikke var designet til fra starten af. Og det er det, jeg vil prøve at gøre i næste billede. Ja, nu er vi inde i udviklingsmenuen, ned under den knap, der hedder, eller den funktion, der hedder præmenu, og det er jo den, der eksekveres i forbindelse med at trykke på knappen Google Maps. Det, man kan lægge mærke til først, det er jo, at man skal jo finde ud af, hvor, kan man sige, ligger Internet Explorer exe-filen. Det er lidt primitivt, men lidt afhængig af, om folk har en dansk eller engelsk Windows-version at køre på, så kan Internet Explorer ligge i forskellige biblioteker. Det, der så derefter sker, det er, at man går ind og laver den lille tekststreng, som man skal kalde internettet. Og den kommer til at bestå af, at man selvfølgelig kalder Google Maps adressen, og så lægger man lidt mærke til, det der så sker, det er jo, at jeg kopierer data fra selve adressekartoteket ind i den URL. Og her adresse, postnummer, landekode til sidst, og så ligger jeg det samme i en lang streng, og hvorefter jeg så kalder den med den procedure, som ligger indbygget i XML, der hedder, at man kan afvikle et Windows-program. Og det består jo så af den afvikling både af URL show, det vil sige, hvor ligger Internet Explorer, plus lille mellemrum, husk endelig det, og så samtidig den URL, der er bygget op, baseret på de variable om data. Og på den måde så bliver internettet kaldt. Det er til sådan en lidt primitiv måde at kalde en Windows-funktion på, men den fungerer.